Mamma. Hej og velkommen til en ny video. I denne video skal vi lege en lille leg. Legen går ud på at gætte hvilken lyd du hører. Først kommer der en lyd, og så har du lidt tid til at gætte lyden, inden et billede af det rigtige svar bliver vist. Hvis du har brug for mere tid, kan du altid pause videoen. Okay, lad os komme i gang. Er du klar? Her kommer den første lyd. Roger, copy that. Roger, copy that. Kan du gætte, hvad det er? Okay, her kommer svaret. Det er en walkie-talkie. Her kommer den næste lyd. Kan du gætte, hvad det er? Okay, her kommer svaret. Det er en lynlås. Her kommer den næste lyd. Kan du gætte, hvad det er? Det er en, der går op ad trapperne. Okay, her kommer svaret. Det er bobler i vandet. Her kommer den næste lyd. Kan du gætte, hvad det er? Okay, her kommer svaret. Det er en bøvs. Her kommer den næste lyd. Kan du gætte, hvad det er? Okay, her kommer svaret. Det er en flaske med vand, der bliver rystet. Her kommer den næste lyd. Kan du gætte, hvad det er? Okay, her kommer svaret. Det er en vaskemaskine. Her kommer den næste lyd. Kan du gætte, hvad det er? Okay, her kommer svaret. Det er terninger. Her kommer den næste lyd. Kan du gætte, hvad det er? Okay, her kommer svaret. Det er en dørklokke. Her kommer den næste lyd. Kan du gætte, hvad det er? Okay, her kommer svaret. Det er nogle fodboldfans. Her kommer den næste lyd. Kan du gætte, hvad det er? Okay,
Her kommer svaret. Det er et tog. Det var alt for denne gang. Tak fordi du så med. Hvis du kunne lide videoen, ville det betyde meget, hvis du vil like og abonnere på kanalen. Vi ses næste gang.